hej sådan sammen, og velkommen til min julekanal. I dag er det den 12. december, og i dag er det Sims. Og inden jeg fortæller, at vi skal i Sims, så skal vi tvivlende åbne. Jo. Så. Vi kan komme morgen i gang. Og Tonka må så heroppe i toppen i dag. Og det er et sødt julehjerte. Og i dag i Sims, så skal min julefamilie besøge deres bedste forældre. Det er børnens bedste forældre. Der tænker jeg nok, har de bedste forældre? Er det feriefamilien? Og ja, jeg er jo bedste forældre, så det vi havde under hygge med. Og ja, bedste forældre forkender mig også tit sine børnebørn. Også her i julen, så jeg tænkte, hvorfor ikke? Og så skal det også med til nogle andre små ting. Længere ind i julekanalen. Så, gider jeg. Men jeg er så ind i Sims. Jeg sidder Line Candice og jeg var Jekstra-træner. Og de er fuldstændig klar til at komme over til deres bedste forældre. Eller, nu kan jeg nok få bedste forældre for en ny. Jeg er ikke helt noget på, at jeg bringer med mig selv om, hvem forældre det er, om det er det kunne jeg også se, om det er Julius, men det er derfor, jeg kan have min bedste forældre, fordi så kan det være begge de. Yes. Men ja, de bor, skal lige se, om jeg kan se det herfra. Hvor de bor i det der hus, så faktisk der er deres nabo. Ja, det er over skoldebanen, ja. Så, kan vi bare sige, besøg på mit fedt hus, eller ikke fedt hus, så er det ingen derhen til. Vi skal bare besøge. Så, skal vi også sige hej til dem. Vi er også lige færdige til at se, hvad de hedder, og se deres tøj i hurtigt. Og så ud i huset. Og så kan vi lige hygge hjælp med dem. Det er det, jeg tænker, der sker i dag. Det er lige bor et fint lille hus her. Så skal vi lige have bank på inden, når man må komme ind. Vi har sådan et fint hus her. Ikke så stort. Så vil jeg også kunne to. Og så er det her, de uger på en lunge her. Nu er jeg på. Okay. Det gør I sådan der. Hov, en gang. Se, her sidder de jo fint. Det hedder Josia, og nu kan I se. Julius. Og det er fra Julemands datter, hvis I kender filmen der. Der hedder datteren Josia, og børnene hedder Julius. Det er derfra. Det er stadig ikke, hvor julen er om. Så det er fint juletøj på. Og så selvfølgelig gamle. Jeg må lige bedømme, hvem de ligner mest. Men jeg synes faktisk, at de ligner det er begge to. Altså, moren. Når bedstemoren ligner moren, og bedstefaren ligner faren. Så det er lidt svært at bedømme, hvems far og mor det er. Men det er også ikke kun, det er jo bare deres bedste venner i meget. Yes. Men det her det er også deres hus, det er ikke så stort. De har en fin soveværelse her. Og stuen her. Og et lille køkken. Og så et sødt badeværelse. En af lille badeværelse. Og så kan I få jer til at se deres tøj. Det her det er jo, hvad der står, det er jo siger. Det er selvfølgelig også jul derefter her. Ja, yes. Men det er ens hverdagstøj, det er bare sådan fint rødt. Som festtøj. Altså, ja, det er jo bare rødt tema. Når I vand, Lune. Rådstøj. Natsøj, der har lige fået den samme. Af den der fejl anden mønster. Festtøj. Det er også den samme tone, som morgen har. Det er bare en anden farve. Det er sådan helt hinanden. Jeg tænker også, de skal med til juneaften, når vi farer juneaften i Sims. Så er badetøj. Den er bare sort. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har gået sort. Burde der være en farve? Så. Så har vi sommertøj her. En fin grøn tøj. Og vintertøj. Sådan en rød bedo jakke. Og så bøssefaren Julius her. Han har en fin sweater på. Og så festtøj, der er sådan en fint flot bedo farvet jakkesæt. Og nattøj, der er samme mønster som
af konen, men nattøj, pyjamas og sportstøj. Det er den her, men der var ikke nogen grøn tøj, så det var både den farve. Festtøj, også et fint rødt jakkesæt. Og grøn badebukser. Og sommertøj er bare, ja. Og vintertøj. Og hvis I ved, I et overrask over mig, hvordan det egentlig var, så det var lige det, der jævte dem i november, så jeg kan ikke helt huske tøjet på dem. Men ja, det er tøjet på dem, når de har, hedder det. Jeg ved ikke, om jeg ved, hvad de kunne jæve sådan hyggelige ting. Du kunne selvfølgelig jæve noget kage til dem. Før giver jeg noget kage til dem, nu siger jeg. Forresten er jo siger et virkelig smukt navn. Det var ikke jæve noget, der var. Jeg er kun nu på et. Bys, pås. Ikke et toast. Det var sjovt kæmpe mange tid til mig. Det er virkelig ikke lige godt her. Jeg vil gerne have, så jeg også smuk her. Så prøver vi, om han kan. Må jeg have et højere niveau? Så ved jeg ikke, hvad I skal have, så hvis I ikke kan få smuk her. Det er noget, man skal bruge en mikroovn til det. Dem lader de bare det pynt. Prøv at sætte mikroovn. Nå, okay, sådan. Så er det hurtigt som nogen tid. Og varm kage i mikroovn. Varme af mikroovn. Det er godt varme og kage. Så skal jeg bare få noget kage der. Du ser godt ud. Og så er det så til flere, end om det er kun til én. Jeg ved ikke, altså. Den er på en kun af niveau, end jeg var 1. Jo. Hun kunne også bare jo hende kage til den. Ja, vi er jo en hende kage. Kom så. Kom så i gang. Jeg har bare en hængkage til hende, din lignende familie. Den er ikke så god her. Ja. Så sætter hun lige oven i adventskransen, eller? Ja, kransen. Det der jet. Men med at tage børn, hvis ikke lige, så vil bare være et stykke, hva'? De kan til Monty. Kan til Monty. Der er kammer for kage, dine familie. Nom nom. Jeg satte præcis 6 stolen. Der var også 6 stolen i den anden familiens hus. Hvis jeg ikke har vant til det, det ved jeg ikke, om jeg har. Så går jeg også frem. Gør I det? Nej, jo du går. Kan du ikke sidde med din familie? Kom så. Sid. Kan de have faktisk 5? Eller hvad? Nej. Jeg vil selvfølgelig ikke styre dem. Det vil se irriterende. Og barnehovedet sætter sig ind. Jeg ved ikke, han er væk. Nu tror jeg, de er taget hjem. Jeg gad lige det mere. Det er ikke så smukt. Nu fik I i hvert fald set bedstefanderne, og de fik noget kage hos dem. Så det er vel fair nok. Så hjem igen. Efter en god tur overvægt af bedstefanderne. Ja. Jeg tror, det må være det så. Du går en gade. Yes, jeg vil sige tak for at I så med. Håber på at I kunne lide det her afsnit, hvor de besøgte bedstefanderne.
og I lige fik set dem. Og ja, jeg ved ikke hvorfor de altid skal være skabt ud på børværelset. Nå. Men jeg håber, at I kunne hjælpe mig, så ved jeg meget gerne, at jeg skal op i videoen og min julekalender. Og ja, så var jeg også på, at I har det godt. Og håber på, at I vil gå ned og abonnere til mig, hvis I vil finde med i min julekalender. Og at I fortsat vil finde med. Undskyld. Og så er det også nemmere at finde videoerne, hvis du er abonneret og har så koppen til, så får du en besked nemlig. Ja, var du okay, hvis... Åh, jeg hent. Hvis... Ja, lige meget. Jeg håber også på, at I har det godt i postbogen. Passer på hinanden af hånd og afstand og på håndsprit og er de sydhåndsprit og snakpind. I ser her i julen, hvor man er syd mod hinanden og jeg giver hinanden kærlighed. Og ja, så ses vi i morgen til den 13. december. Jeg håber på, at I har haft en god weekend. Jeg skal have en maksimum for at skære ned og støtte. Og ja, igen vi ses. Og rigtig glædelig 13. december og glædelig jul. Fortsat god dag. Hej hej.